Mit selvværd er defineret ud fra samfundets skønhedsidealer. Tårnhøje forventninger til et perfekt look. Et perfekt look, der afspejler, hvad der ses som højrestående. Simpelt nok, der ikke er plads til at være forstående. Til hvad vi hver især finder acceptabelt. Idealerne får os til at føle nedtrykt og deprimeret. Man skulle tro, det var det eneste, vi debatterede. Idealerne ses som værende perfekte. Jeg mener derimod, de bygger på sammenligning af andres mening. De er defekte. Mit selvværd er defineret fra mit udseende og dem på tv. Hot eller not, som stod printet på mit CV. Og det eneste de ser, er mit profilbillede på deres PC. Hvad med min personlighed, når du møder mig? Fortabt, glemt, bortvist, usynlig, fortrængt, ikke eksisterende, fordi din holdning er åbenbart den dominerende. Glemt er mit selvværd i tågen af dine tanker. Tro mig, jeg føler inderligt, at der er noget, der mangler. Fordi du som herre over mit liv har formået at skabe min tvivl om hvem jeg er og hvad jeg står for. Er der virkelig noget galt, jeg ikke følger samfundets normer? Mit selvværd er gemt bag en maske. Jeg håber, man ingen nogensinde vil se, at jeg lever i skyggen af dagslys. Frygt for at vise mit indre, det mine omgivelser kun vil se mig for mit ydre. Det ydre, som er det eneste, der tæller, fordi vores værdier betyder endnu mindre. Det eneste, de ser, er deres højre eller venstre swipe på Tinder. Mit selvværd er målt på, hvor mange likes mit Facebook-profilbillede har. Filtret på min Insta-billede er ved at vise verden, men i virkeligheden er det min måde at udtrykke smerten på søde kommentarer som: du skønner og kønner, men hvem er det i virkeligheden, der bedømmer? Fordi mit selvværd accepterer ikke komplimenter. Det er for længst blevet muliggjort af mine sammenligninger af samfundets ønskede forventninger. Det eneste jeg spotter er mulige forbedringer. Det er folks tøj, krop og hår. For det har åbenbart værdi. Men hvad med mig? Har jeg ingen værdi indeni? Tro mig, det har jeg. Men hvis jeg lukker reklamer, idealer og andres mening ind, så opgiver jeg retten til det eneste, jeg er kært og nært: mit sind. Hvorfor lade reklamer fortælle, om jeg skal være small, medium eller large? Hvorfor lade andres holdning kontrollere, om jeg skal være glad, forvirret eller irriteret, når det eneste, der betyder noget, er, hvordan jeg bliver defineret af mig selv og ingen andre? Tag mit ord for det. Mit selvværd skal ikke længere maskere mit sande jeg. Uden masken er jeg sårbar. Det er vi alle. Men jeg vil vise, at jeg ikke bukker under. At jeg hviler i mig selv. At så kigge mig selv i spejlet hver morgen og sige: jeg er god nok. Jeg vil ikke mere gemme mit selvværd væk i stilheden. Jeg vil vise, at jeg tør tage skridtet frem og vise vigtigheden i at åbne op og tale omkring, hvordan jeg har det. Og nu åbner jeg op og fortæller dig, at dit selvværd var snappet, liket og kommenteret, som var det eneste, der var kontrolleret. Har du overvejet, at det kunne være overvurderet? Vi kunne i stedet give komplimenter, der kunne komplementere vores egenskaber og værdier, som skal danne selvværds indre harmonier. Komplimenter opfylder nemlig det indre ønske om at føle sig accepteret. Hermed kan vi få lavet en tid, hvor vi kun bliver degraderet, deprimeret og distraheret, for det foregår alt på sociale medier. Det er alt for distanceret. Ligesom andres meninger, der gerne vil dirigere, har det kun været din egen holdning, der har fået lov til at definere. Lad mig citere:
Du er smuk, som du er. Lyt til dig selv og se dine værdier. Dit selvværd er i dine hænder, så tag springet og tro på dit smil, for det vil feje dem af vejen, der har gjort dig til grin. Og derfor skal du heller ikke sammenligne dig selv med andre. Den er med til at fortrænge og forvrænge dine tanker. Kast andres mening væk og vise din personlige eksisterer. For du ved, der er mere i verden end lukket, som du ellers kontrollerer. Smid forventningerne væk og skab din egen stil. Vis dit selvværd med et smil. Og husk på, have det perfekte look af hvad du gør det til. Intet mere og intet mindre. Det findes ikke kun på Facebook, Instagram og Tinder, men i hver enkelt af os. Find ud af hvilken person du vil definere som, og ikke hvad andre vil synes godt om. Fordi i sidste ende, hvis selvværd er det, mit selvværd.